Ole Strøm herop. Han har tænkt sig at sige noget. Kan I høre mig? Kære venner, tror jeg næsten godt, jeg vil til at kalde alle os, fordi vi kan jo slet ikke være med, nogen af os, med dig, Henning. Vi er så heldige at bo ved siden af familien Kongsgaard, og har jo nyt at have den her historie i vores baghave, som I repræsenterer, ved at have boet her i så mange år. Og Henning, du kan fortælle historier, det kan både mine børn og jeg bevidne. Der er ingen, der kan fortælle historier som dig om nutiden og fortiden, og tak for det. Det vi havde tænkt os at gøre nu, det var, at vi ville sige tak til jubilæumsudvalget på vores allesammens vegne, for uden jer, så havde det her jo bare slet ikke været det, vi er blevet. Så tak igen til jer fra os alle sammen. Og det som man jo så kunne gøre, det var, at man kunne give jer alle sammen en ting. Og det synes vi så måske var lidt voldsomt. Men der er jo en af jer, og jeg kan godt røbe med det samme, hvem det er dig, Helge, hvor os, der har boet her i mange år, har været vidne til, vil jeg sige, at du er en utrættelig ressource. Der er ingen, der melder sig frivilligt andre end dig, Helge, til at være den, der står for hjemmesiden, den, der er den utrættelige referent af generalforsamlingens begivenheder, den, der går rundt klokken 9 om aftenen, senest her, den forgangne uge, hvor du var ude med det her meget, meget flotte bind om vores grundejerforeningens historie, og den opdaterede festplan, og hvad du ellers gør. Så derfor, for at gøre en lang historie kort, så har vi købt noget til dig. Og det har vi gjort, fordi vi ved, at du elsker din have. Så den på den anden side. Vi har købt noget, som forhåbentligvis kommer til at stå lige så længe, som du overhovedet har lyst. Tusind tak for indsatsen. Tusind tak for indsatsen. Ja, tak for det. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt at sige det her. Det skal nok komme til at stå godt. Jeg håber, det trives godt mange år. Vi trænger mine nuværende træer fra omkring 1915. Nogle af dem trænger snart til en afløse, så det vil være godt. Ja, tak. Og et sidste bidrag til hele flokken, og så til dig. Vi ses om en halv time eller 20 minutter.